Så har vi fundet en måde, hvor vi kan dele vores bookcreator-bøger igen. Det er ikke helt lige så nemt som AirDrop, men på den anden side set, så næsten. Ligesom til, når vi skal AirDrop dem, så vil vi dele vores bog som en EPUB, så jeg eksporterer den, men i stedet for at AirDrop med det samme, så eksporterer jeg den til Google Drive. Jeg har to Google Drive-konti, så det første, den spørger mig om, det er lige, om jeg er sikker på, at jeg vil gemme på min Sydjordskolekonto. Det vil jeg. Når jeg har gjort det, så skal jeg have fat i de tre små prikker i højre side ved min bog. Når at jeg trykker på dem, så skal jeg gøre to ting. Jeg skal først og fremmest ned i info, og der skal jeg slå linkdeling til. Når den er slået til, så går jeg ud på pilen oppe i toppen. Sådan. Og så vælger jeg de tre små prikker en gang til og kopierer linket. Nu er linket kopieret, så skal det lægges ind i Safari, så den åbner jeg her. Det har jeg allerede gjort. Og jeg får den her hjemmeside frem. Den hjemmeside, den kan jeg så airdroppe til mine elever. Det gør jeg fuldstændig, som jeg plejer med airdrop. Vælger arket med pilen i toppen og airdropper derfra. Hos eleven ser hjemmesiden en lille smule anderledes ud, men ikke meget. Det er dog lidt for uroligt, der i bunden står, at filformatet ikke er understøttet. Men hvis man går op i toppen på de tre prikker, så kan vi faktisk vælge åben i. Og når den er færdig med at eksportere, så dukker BookCreator op. Så på den måde kan vi altså dele vores bøger.